Hej og velkommen til den her video. Lige nu er der online skole herhjemme. Sofia, hvorfor sidder du og kigger på online skole med en maske på? Det ved jeg ikke, og du kan se mig. Ej, Sofia, du kan da ikke sidde med den der Halloween-maske på? Jo, det kan jeg godt. Ej, Sofia, du distraherer det undervisningen. Skal man have den på? Det er fordi, de skal gætte, hvem du er. Ja, og jeg kan slet ikke se. Kan de ikke gætte det dig? Nej. Hvad skal jeg? Nej. Prøv at skifte til solbrillerne, eller vil du hellere have den der på? Nej, Sofia. Kan du høre, hvad vi siger? Nej. Okay, må jeg se det? Ej, okay, nu kan de vist ikke gætte det der, Sofia. Nå, jeg kan også se, der er andre, der er på rygge og sådan noget på. Så det er åbenbart et eller andet, de lige har. Så, Sofia. Har du en hat? En hat? Nej, skal du klæde ud igen? Ja. Nej, ikke lige en hat. Mor? Ja? Altså, da vi skulle så troede jeg, at vi skulle lave en omgang til, så tog jeg den her uge på, og så gav sådan her. Altså, jeg tænkte mig at gøre sådan. Ej, det gjorde du ikke online med klassen. Så var det, at så, da det sagde farvel, så skyldte jeg mig at tage den sådan her. Og så gav jeg sådan. Sofie, du er for sjov, skat. Du har så meget humor, det er helt vildt. Sofie, jeg optager altså nu. Hvad laver du? Sofia. Gule nætje. Og bum, og bum. Sofia, har du så frikvarter nu? Ja. Hvornår har du time igen? Ej, Sofia, hvad er det, du laver, skat? Jeg tror ikke, jeg har time igen. Jeg finder ud af det. Jeg tror ikke, jeg har time igen. Og Sofia, nu skal du altså ikke ligge her og se tegnefilm hele dagen. Nu skal du ud og røre dig lidt. Hvad? Nej. Ej, nu kom alle hunde og forsvarer dig, når jeg kilder dig. Sofia. Er du med på, at vi finder på noget? Ja. Hvad skal vi finde på? Og drille far. Ej, det tror jeg ikke går. Nå, hvad så, Sofia? Nu skal I se, jeg pakker til sommerhuset. Wow, du har da fundet din Mariehøren-kuffert fra. Okay, jeg flytter lige. Hej, hej, jeg flytter lige ud i huset. Sofia flytter hjemmefra, Thomas. Oh. Nej. Men så sæt den her, og så kan vi se. Jeg lige Milla med i kufferten, så kan jeg det. Ja. Nej, hvis du sætter den her over, så kan jeg se, hvad du pakker, skat. Jeg er meget spændt, hvad du pakker med i sommerhus. Vi skal være væk en hel uge. Så jeg tænkte, hvis du lagde den her. Nogle gange bliver jeg forskrækket, når jeg hører den her. Du skal trykke ind. Åh, oh, jeg tror, du skal trykke ind og trykke ned. Ja. Sofia. Okay. Altså, Og så skal du i hvert fald pakke bedtøj. Mor? Ja? Der er sådan en sæl her. Det bruger jeg til håret. Og så trykker man der, når man gerne vil have den. Okay. Jeg starter lige med at finde noget tøj. Kommer I med? Nej, vi sidder og venter her. Åh, det bliver spændende at se, hvornår Sofia kommer. Ja, hun er ved at pakke. Hun er ved at pakke, ja. Værsgo. Tak. Hvorfor gør de der hunde? Jeg tror, de har... Må jeg lige se din bluse? Wow. Er der Among Us? Det er Among Us. Hvordan går det med gamingkanalen? Kommer der snart noget på? Skulle jeg spørge for alle dine fans? Jeg er lige ved at lave nye videoer. Så der går lige lidt før, der kommer nogen op. Men vi er ved at lave nogen. Ja. Så det sørger for. Det er godt. Så har du også nogen, du kan lægge på, når vi er i sommerhus. Ja, og så spiller vi jo med alle vores abonnenter, når vi når 7.500. Så skynd jer at abonnere, hvis ikke I gør det allerede, og I godt kan lide at spille, fordi så kan I nemlig spille med os. Ja, også husk at abonnere på vores Instagram. Vi har Sanne Ville Family officielt på Instagram, og vi har Sanne Ville Family Gaming på Instagram. Det er nemlig rigtigt. Og vi vil blive rigtig glade, hvis I vil følge os. Jeg sætter billeder og små videoklip op hver dag. Så. Og så mange gange på Instagram, så ser I også, når tingene sker lige nu og her. Det er rigtigt. Kom, Sofia. Ja. Må jeg se, hvad er det, underbukser og sådan noget? Ja. Det skal vi ikke kigge for meget på. Nej, tak. Det skal man jo sådan. Gør så lige sådan. Sofia. Alle bruger underbukser, Sofia. Der er slet ikke noget, du generer dig over. Hver dag. Jeg skal der et nyt par på, ikke? Ja. Nå, Sofia, hvordan går det med at finde ting? Det går godt, jeg har. Hvad har du fundet? Skal vi ikke lige se, hvordan det ser ud? Det er meget sødt at folde det sammen. Vi kan jo ikke se det. En bluse der. Det er min yndlingsbluse. Ja. Med hjerter. Og den er virkelig blød. Ligesom den er bamse, den er bare ikke så blød.
Men kan du se de der små hjerter? Ja. Den har jeg let efter i virkelig lang tid. Nå, det var godt, du fandt den. Mærkeligt. Men jeg kunne ikke finde den, så jeg var så glad for, at fandt den lige præcis i dag. Ja. Jeg synes bare, det er lidt mærkeligt, at den først dukker op lige nu. Ja. Og jeg har hele tiden tænkt over, hvorfor er den her ikke? Hvorfor er den ikke? Det har jeg tænkt over næsten det halve af mit liv. Ej, Sofie. Ej, okay, det passer ikke. Så har jeg valgt dig. Den her. Wow, Minnie Mouse. Med det glimmer på. Nej, det er det. Den er flot. Okay, så har jeg valgt. Er det tigerdyret? Nej. Nå. Den lyserøde tigerdyret. Og den her, den synes jeg var rigtig sød. Og den er også en af de nye. Den er fra H&M. Ja, den det er en af de nye bluser. Den synes jeg også var rigtig sød med det der pinke oppe i hjørnet. Ja. Hvad det sætter på. Nå. Så har jeg valgt sejen her. Åh, den er også sej. Det er faktisk også en af de nye bluser. Ja, det er jeg. Åh, så gammel er den ikke. En par måneder gammel. Den er da ikke ny. Så har du sådan en glimmer som at få. Du kan godt lide noget med glimmer. Mhm, og så det her var den sidste. Åh, den er også flot. Den fandt jeg som den første. Mor, du folder dig selv sammen igen. Fordi jeg har brugt lang tid på at folde sammen. Ja, det skal jeg nok. Nu mangler de masser af badetøj. Og strømper. Badetøj, hent det nu. Og det skal være her. Nej, det skal mit legetøj være. Ah, ja. Så sætter jeg her nede i bunden. Okay. Jeg skynder mig. Og Sofia, hvad har du fundet? Åh, det er den nye badedragt. Kom lidt til dig på. Er det skildpadden, der er på der? Wow, den er helt ny. Den har Sofia aldrig haft på. For hvad er det, kan jeg bedst lide en gul. Og så købte vi også en til dig for nylig. Faktisk, gul. Så den er pænest, og jeg kan bedst lide en gul. Wow, den er også flot. Og hvorfor tror du, jeg valgte en gul? Prøv at enten så er dyve. Og det er sådan, hvor jeg har kun en med de der, hvor den er... En skulderskin, det er. Og den her, den sidder bare sådan her. Ej, jeg tror, du bliver også så smuk i din badedragt. Ej, det er så Sofia, dit lille pjattehoved. Husk du godt at tage sådan en dåse derude? Mor, det siger du hele tiden. Ja, det er bare fordi, I skal ikke gå og være tørstig. Vi har endelig fået købt sådan en palle med de der Cola Zero. Det er ikke særligt tit, vi har dåser hjemme, men det har vi endelig lige for tiden. Jeg har fået taget mig sammen til at købe en palle. Hvad skal du hente? Underbukser har du. Strømper og gamasjebukser. Og måske en pæn kjole. Hvad så, Sofia? Det er svært at holde det. Hvor mange strømper er du med? 7. Hold da lige. Det er klar. Jeg sætter dem lige på plads herovre. Ja, det må du altså lige gøre. Så har jeg en der. Så har jeg 2 der. Så har jeg skal lige frem foldes pænt. Må du have det en god idé, så er du meget mere plads i kufferten, hvis man lægger det lidt pænt. Og så tager jeg lige selvfølgelig nogle. Okay, jeg lukker lige hunden af. Så kom ind. Ej, det regner. Kom så ind, Fluffy. Prøv at se med vintergækker, vi har ude i haven. Kom så ind. Ej, hvorfor er du altid så bange for at komme ind? Kom så ind. Hun driller mig hende, Fluffy. Hver gang jeg går hen mod døren, så går hun ud igen. Fluffy. Kom så, Fluffy. Kom. Nå, I er så sød. Åh, I er så sød, Fluffy. Ikke stik af. Ej, nu går Fluffy ud igen. De hundebasser der, de er så frække. Kom op til mor. Så, prøv at høre her. Nu kommer jeg lidt ind. Fluffy, ikke gøs, kat. Hej. Hej, to. Nej, da. Sofia, hvad har du så fundet på? Bata. Bukser. Jeg gør lige sådan her, brugen, så kan det ekstra være her. Oh. Du er altså meget ordensmenneske, Sofia. Ved du godt det? Nej. Nogle gange, ikke altid. Nu har jeg jo set det værelse nogle gange, ikke? Ja, okay. Og du er meget kreativ, så kan der godt være mange perler og tusser ind på Sofias værelse. Ja. Ikke? Men til gengæld, når Malafia virkelig giver mig en skalle, så kan de godt være gode til at rydde op. Nu er der snart ikke plads til mere. Wow, så skulle du også have en pæn kjole med. Nå ja. Nogle strømpevokser måske? Mor. Og de nye gule sko, indendørs sko, mor, dem elsker. Nu må du ikke overstrege. Mor, der er kun plads til et par mere. Okay. Og det er badetaget. Åh. Altså, der skal jeg tage. Fia, der er kommet en pakke til mig. Jeg tænkte på, om du vil hjælpe. Ej, til mig. Men jeg tænkte på, om du vil hjælpe mig med at åbne pakken. Mor, skal vi ikke lige først være færdig her? Du har så meget ret. Jeg skal jo heller ikke have gang i 10.000 ting på en gang. Du har så meget ret, datter. Ja, jeg er jo klog, ikke? Jo, det er du. Og hvem har født dig?
Nej. Nej, men så skulle vi åbne den her pakke om lidt, Sofia. Mm-hmm. Så kunne du hjælpe mig med det, ikke? Kunne det ikke være hyggeligt? Jo. Se, hvad der er i. Men jeg advarer lige, det er noget til mig i dag. Ja, hvorfor ikke noget til mig? Åh, jeg får så meget. Så nu er det vist mors tur til at få noget. Ja, vil du have noget sjovt i Trolls? Ja. Kom Peppy, det er jo Poppys far, og han er jo kongen. Og Kvist og Kong Peppy, de var blevet venner. Nå. Så det, at så skulle det om at få Kvist flag. Og så var det, at kom Peppy, han kom hen til ham, og så sagde han, så sagde Kvist, hvad sagde du så til mig, da vi var på fisketur? Så sagde han, et eller andet. Og så sagde han, og lige pludselig Kvist, jeg har da været på fisketur. Og så smidte han ham ned. Nå. Og da han havde sådan en fælde, så... Åh, det lød sjovt. Ja, og så i virkeligheden var det bare en, der havde klædt sig ud. Så du er begyndt at se Trolls? Boom. Ja. Og Wings, det ved jeg. Boom. Og hvad for noget mere ser du? Barbie? Ja. Og så kan jeg ikke huske mere. Nej, det er okay. Siger du, Sofie? Jeg kan godt have den her nye med strømpebukser i. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg vil gerne have de forreste. De er faktisk helt nye. Åh, ja, så skal vi lige åbne den anden også. Så kan Malle få de to andre par med, ikke? Eller skal du tage to par med, hvis du går mest med kjole? Det tror jeg faktisk, du gør. Ja, det gør jeg. Malle, hun hader at gå med kjole. Mm. Så lægger vi dem lige over. For der er Holly i sådan nogle rigtige prinsesser, ikke? Ja, så jeg tager to par. Og Malle, hun kan kun tage et par. Ja, gør det. Og så skal du ind og finde nogle kjoler, og det er den nattøj. Jeg ved ikke, hvor koldt det bliver i sommerhuset, jo. Nej, jeg henter lige mit nattøj, så I kan se det. Der har du dit nye nattøj. Jeg har min shorts. Ej, du tager det da ikke på, Sofie. Pas nu på, at du falder. Det går ikke. Boom, get you. Ej, det er sejt. Og der er faktisk... Det er lige shorts. Ja, må jeg lige se blusen? Sofie, må jeg lige se blusen? Blusen er også meget sej, men det er sådan en rigtig blødt, tynd nattøj. Det her, det er brunch, der er på, ikke også? Brunch. Jeg ved, hvad der mangler, du har sagt det før. Bacon! Sofie, elsker bacon. Må jeg lige se blusen? Jeg skal bare lige falde den ud. Ja, det der nattøj, vi købte for nyligt, og det er dejligt tyndt at have på, og ja. Så sveder man ikke om natten. Hvis det er koldt, så sveder man. Nej, så fryser man. Og alligevel er det rart lige at have lidt nattøj på. Her, nu er det forår, det er ikke til at regne med, hvor varmt det er. Hov, så prøv lige at lægge den her, skat, så prøv lige at se. Som I kan se her, så er der pandekager på, blødkogt æg, spejlæg, toastbrød, lidt kaffe, te er det. Så det er rigtig cute. Kiks. Ja, det er rigtig cute, toast, men desværre så mangler der lige bacon. Bacon er død. Sofia. Jeg siger altså bare, at bacon er død, så. Okay. Stakkels mormor. Mormor? Ja, bacon er mormor til alle dem her. Nå. Så nu får der Sofia lige sit nacho sammen. Du er virkelig god til det. Du er altså hurtigere end Malle. Jeg tror, Malle bliver den sidste for pakket i dag. Ja, tak. Så lægger vi lige det her oven på underbukserne. Og det er ikke for at stresse dig, Sofia, men jeg synes også, du skal finde de nye gule indensko. Den tager jeg, når jeg er færdig. Ja, dem elsker du. Sofia vil gerne vise, hvordan hun folder en bluse sammen. Ja, men jeg gør ikke på samme måde, som du gør. Jeg tager den ned hjemme, ja. Så tager den op ved skulderen. Ja. Så det samme gør jeg her. Ja. Og så drejer jeg den ind mod her midten. Ja. Ind mod midten. Så her, hvor der er spidsen her, der tager jeg den ned, og så tørrer jeg den derhen. Åh, Sofia, du bliver altså en god mor en dag. Rigtig ordensmenneske, hva'? Okay, så sætter jeg den lige ned hjemme. Der er virkelig styr på tingene med dig. Mor, så kan du vise, hvordan du gør med den her. Ja, men det kan jeg rigtig nok optage, men jeg holder den sådan her. Ej, mor, jeg kan gøre og så drejer jeg begge ærmer om. Ja. Gør det sådan her, og hvad gør så drejer? Bæk ærmerne om sådan her. Hvad? Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og sådan her. Og sådan her, ikke? Nu kan jeg ikke gøre det så godt med venstre hånd. Men det er flot. Tak. Jeg har altid været lidt til over, du kan gøre sådan her, hvor man virkelig kan se, hvad der er på den. Nå, tak. Det har altid været lidt til over. Ja. Du mangler også din sko. Ja, det fandt jeg nu. Det var godt. Ej, du har også fyldt meget i den. Men Sofia, der sidder altså noget sort bånd her, man skal lukke med her. Må det ved jeg?
sådan en elastik, det gør så jeg, ikke det kommer op. Dem her skal stå her. Skal du bare, lige, fordi jeg sad, det bliver rodet rundt. Og grunden til, at Sofia stiller skoene oven på det rene tøj, det er fordi, de her er helt rene. Og jeg, hun har ikke haft dem på ud. Oh my god, hvor er den? Kan du ikke finde den? Okay, jeg skal lige se, den er der, så er den sikkert der. Men det er der, jeg kigger. Oh my god. Sofia, skal du lige vise, du fik den der rem på? Ej, nu er det blevet mest på, når jeg lige. Må jeg lige se, om du fik lukket remmen? Det gjorde du. Så skal du prøve at løne din kuffert. Nej, med mange lejser. Du mangler også toilettasken med tandbørst og hårkam, hvad hedder sådan noget. Nå, det bruger jeg ikke. Bruger du ikke tandbørst? Jo, men I tager det med for mig. Ja, jeg tager dit, vi tager din tandbørst med, og vi tager dit sengetøj med, for der skal også sengetøj med. Sofia kan vist heller ikke have mere sin kuffert. Nå, hundebasser. Leger I bare? De her tre, ikke også? De har så meget glæde af hinanden. Fluffy er rigtig kommet ind i familien. Hun bider Milla og Numsen nogle gange i halen, hvis ikke hun får lov at være med. Jeg ser, de napper efter hinanden, men det er kun i sjov. Ja. Kun i sjov, ikke? Kun i sjov, I napper efter hinanden. Det er også så fedt at have tre hunde, og jeg tror også, at pigerne er rigtig glade for det. De er meget sådan ømme over deres hunde. De elsker dem. Hver nat sover Carla inde hos Amalie, det er Carla. Og Milla, den sorte hund, sover hver nat i benanden hos Sofia. Og Fluffy, den hvide, der kun er en valp. Ej, hvad laver du, Milla? Milla, hun sover inde hos os. Den hvide hund, ikke? Så vi har en hund inde hos os alle sammen i soveværelset, når vi skal sove. Det er meget hyggeligt. Hun sover ikke op i vores seng, Fluffy, den hvide hund. Hun har et lille bur med en hunde, sådan et hundetæppe og mad og vand. Og så sover hun der. Hun sover hele natten. Så det er flot. Og hun har aldrig tisse eller skidt i sit bur. Det er virkelig flot, når hun kun er 4 måneder. Ja. Hvis du faktisk bare forstår ikke, så er det med, du er alt for stor. I'm so sorry. Men jeg kan godt tage den her med, din lille baby. Ja, du kan. Jeg selvfølgelig kan. Prøv at høre, Malle spiller med sin veninde. Ikke også? Nå, du er sød, Sofie. Ej, du kan ikke have den store Elias elefant med. Jeg skal nok lov at passe godt på hende. Eller ham. Med. Så tager du bare den lille elefant med, ikke? Åh, du er også helt vild. Du har den store ballon. Den her hedder Dimbo. Ballon. Dimbo? Nå. Dimbo er sød. Hvad er du med at tage med? Bare lidt bold og sådan? Jeg tager en bold. Jeg har taget en penalhus, hvor det er godt, så kan man tegne. Ja, så har jeg taget den her med. Så har jeg taget min elefant nu. Kan jeg så godt lukke kufferten nu? Ja, men jeg er ikke super. Helt færdig endnu med at pakke. Nej, du kan bare pakke legetøj, så lukker jeg din kuffert. Lukker jeg Sofias kuffert, så fik vi der styr på én kuffert. Nej, Malle, hun sidder og spiller med nogle veninder, og det er så sjovt, for nogle gange så råber Malle inde på værelset af. Fordi hun lever så fuldstændig ind i det spil, hun har gang i med sine veninder. Det kan være, at vi lige kan prøve at gå ind og kigge til hende. Så. Hvad så, Sofia? Kamera. Kamera? Men vi har vist ikke nogen film til. Nej, men det var bare... Og derovre kan man få dem, de der billeder. Så det var bare, om du kunne købe dem. Så. Det er derfor, jeg gerne vil have det med. Hvad med den der høne, eller hvad der er? Flamingo deroppe? Nej, det skal vi skrive. Der skal ikke noget. Nå, men jeg har jo ikke nogen film til, skat. Men man kan jo købe den derovre. Det ved jeg ikke, når der er corona, og butikken er åbnet. Jamen, jeg tager den stadigvæk med. Nå. Og så åbner jeg den her pakke her. Jeg tror ikke lige, at Sofie og Malle har tid. Jeg kan bare se, hvad jeg har fået købt. Og ja, nu skal I bare se. Det er en lille fisk. Det kan godt være, det er sjovt for nogen, men jeg samler på det her brand. Og jeg synes bare, nej, nu går det helt galt. Og jeg synes bare, at denne her fisk, den her vej skal den vist vende. Hvor er finden henne? Nej, finden skal der vende øverst. Sådan. Er den ikke fin? Og jeg har faktisk købt en også her for ikke så langt til siden. Sådan en fisk. Og så tænker jeg lige på at købe en til fisk. Fordi så kunne jeg have dem lidt for skudt af hinanden her. Det tænker jeg vil være rigtig flot. Så jeg må lige lokke Thomas til at sætte det her på væggen. Er den ikke fin? Ja. Endnu en lille fisk. Vender den rigtigt? Sidste gang havde jeg vendt fisken forkert. Så nå, men jeg tror, vi slutter den her video af. Men tusind tak, fordi I så med på den her video i dag. Husk at give den et like og abonner, for når vi når 50.000, går vi live.
Og så er der præmier til vores følgere. Pinata. Og så er der pinata med slik. Der bliver lavkage, hvor der står 50.000 abonnenter. Og vores voksne døtre kommer med i live, når vi går live. Det bliver sjovt. Tak fordi I så med. Hov, Sofia vil også lige sige farvel. Hej, hej. Altså, tak fordi I så med. Og har du gang i bolden? Ja. Nå. Amalie, hun gider ikke svømme med mig, så jeg spiller bare med mig selv. Nå. Nå. Sådan er det. Så har du nogle hunde, der vil spille med dig. Life.